Bagageanlægget i København er bygget over de seneste 25 år. Gennem Københavns Lufthavn transporterer vi i gennemsnit 15.000 kufferter hver dag. Det svarer til en vægt på 250.000 kilo igennem anlægget hver eneste dag. Vi optimerer på det og gør det mere effektivt hele tiden. Det vi ser her er en forsimplet tegning af bagageanlægget. Og bagageanlæggets opgave er at transportere bagagen hurtigt igennem anlægget og ud mod flysiden. Undervejs skal vi have sikkerhedsgodkendt bagagen, og for at vi kan få sikkerhedsgodkendt bagagen, er en af vores vigtige parametre, at vi kan holde styr på bagagen. Det gør vi via tracking, og en af måderne, vi prøver at øge vores trackingrate på, er ved Triforks løsning med nogle kameraer. Her har vi installeret kameraer strategiske steder gennem anlægget. Kameraet bruges til at tage billeder af kufferten, hvorefter vi laver et fingeraftryk af bagagen, som vi bruger til at sammenligne på tværs af kameraerne. Ved at sammenligne på tværs af kameraer kan vi finde ud af, hvor bagagen har været og hvor den er nu. Passageroplevelsen er et meget vigtigt parameter for os. Derfor bliver bagageanlægget også vigtigt. Det er vigtigt, at det transporterer bagagen igennem anlægget problemfrit og hurtigt. Og hvis alt fungerer godt, opdager passageren slet ikke, at bagagen har været igennem anlægget. Der kører så meget bagage igennem anlægget på årlig basis, at vi jagter også enkelte procenter for at effektivisere anlægget ydermere. I Københavns Lufthavn vil vi være en datadrevet lufthavn. Derfor tester vi ny teknologi af, for at se, om det kan forbedre anlægget eller give os nye værktøjer til vores daglige drift. Vores eksisterende måde, hvorpå vi tracker bagagen, fungerer via fotoceller. De ved i bund og grund, om kufferten er der, eller kufferten ikke er der. Ved at bruge kameraerne har vi fundet ud af, at vi også kan trække noget mere data ud af kufferten. Hvilke typer er det? Er det rygsække? Er det hårkasser? Og det kan vi så også bruge, når vi skal sammenligne vores eksisterende trackingløsning. Altså, hvorfor fejler vores eksisterende løsning, og hvorfor er vi nødt til at reparere den? Her har vi løsningen implementeret et sted på anlægget. Den er implementeret ved, at der sidder et kamera hen over konvejeren og kigger ned. Løsningen er implementeret uden integrering til systemet, og er bare installeret hen over systemet simpelthen. Det gør det meget let at teste systemet heraf. Lige i øjeblikket er vi ved at teste polariserede filtre hen foran lyset, for at se, om det giver en effekt og fjerner noget genskind fra kufferten. På grund af vores tidligere erfaringer med at bruge data i vores anlæg med machine learning, fandt vi ud af, at vi skulle finde en partner, der var fantastisk til at arbejde med billeder. Derfor gik valget med Trifork. Trifork viste os en case, hvor de behandlede billeder meget, meget hurtigt. Og baseret på den case tænkte vi, at de også kunne yde den her opgave for os.